Jeg valgte at blive elev i Hvidovre Kommune, fordi at jeg var nået til et sted i mit liv, hvor jeg gerne ville have en uddannelse, men jeg var ikke klar til sådan kun at være på skolebænken, men også havde også brug for at komme ud og arbejde. Så derfor så havde jeg en bekendt, som sagde, Julie, hvorfor prøver du ikke at søge ind som elev i Hvidovre Kommune? Og det gjorde jeg så, og så var jeg så heldig at få en elevplads. Jamen, jeg valgte at blive elev i Hvidovre Kommune, fordi at, jeg havde været færdig med handelsskolen og skulle søge en elevplads, en toårig elevplads. Og så tilfældigt så jeg, der var i Hvidovre Kommune, og tænkte, det var der mange muligheder i, og så søgte jeg, og så var jeg så heldig at få det. Den var rigtig god. Jeg kunne meget godt lide det der med, at man var rundt i tre forskellige afdelinger og prøver lidt forskelligt, fordi selvom det er Hvidovre Kommune, så er kulturen så forskellig alt efter, hvor du er henne. Og sådan, jeg startede nede i Vej Park, og så var jeg oppe i sekretariatet oppe i Børn og Velfærd, og så kom jeg i økonomiafdelingen. Og det er jo både tre forskellige arbejdspladser, men det er jo også forskellige arbejdsopgaver og områder, ikke? Så det er rigtig godt, man gør det på den måde, synes jeg. Hvordan en elevtid var I Hvidovre Kommune? Jeg kan huske, at jeg var tre forskellige steder. Jeg var i teknisk forvaltning, og i skole og kultur, og i socialforvaltningen. Og det var jo vidt forskelligt, altså meget forskellige kulturer. Men jeg synes, det var rigtig spændende at prøve rigtig mange forskellige ting. Jeg var all-round elev, som det hed. Så jeg havde både noget med økonomi og noget indtastning. Rigtig meget indtastning i socialforvaltningen. De var ikke så vilde med de der computere, de havde fået ind på kontorerne. Så det var meget sådan, kan du ikke gøre det? Og det gjorde jeg så. Ja, min bedste oplevelse ved at være elev, det var faktisk, da jeg var i skatteforvaltningen. Jeg var med ude på en fogedretssag, så det var spændende og grænseoverskridende på én gang. Hvad min bedste oplevelse som elev var? Der var så mange. Altså, jeg tror bare, det var det der med at blive voksen, ligesom at lære det der med at færdes på en arbejdsplads. Altså, at være sammen med andre, altså sådan at skulle indordne sig under andre, det er ikke bare et klasselokale, hvor man fjoller rundt og venter på det næste frikvarter. Jeg tror bare, det var den der modningsproces, at det var spændende. Da jeg var færdig med min elevtid, så var der ikke rigtig nogen stillinger. Der var et vikariat, som jeg tog i økonomiforvaltning. Og mens jeg var der, så blev der faktisk en stilling ledig i en anden afdeling, som jeg så var henne også at have et vikariat i. Og det endte så med, at jeg blev fastansat der, og har været der lige siden i 18 år. Det har jeg jo, fordi at jeg var så heldig, at jeg valgte at blive i kommunen, fordi at jeg vidste jo, at jeg gerne ville have noget med mennesker at gøre, og så bød muligheden, så jeg fik tilbudt en fast stilling. Og så er jeg jo egentlig blevet, og der er jo mange muligheder. Jeg har prøvet forskelligt i de her 27 år, jeg har været her. Ikke? Jeg har jo ikke kun siddet her, jeg har siddet meget ude i institutionerne. I dag er jeg skolesekretær. Perfekt dejligt job, altså med masse glade børn, og kan kombinere min uddannelse på kontor med det, så det er egentlig, og det, jeg sad i min elevtid i skoleforvaltningen, og kan egentlig huske, at det der med at sidde ude på en skole, tænkte jeg, det må være død spændende, og det ville jeg rigtig gerne, og så var jeg så heldig for 8 år siden at få en af stillingerne, så jeg er blevet hængende.